jeg flyver her, og så går jeg ud efter 10 minutter. Ja. Har 2 minutter her også, ja. Du er ikke kommet ind på den, jeg er inde på i hvert fald. Altså, ja, men altså, jeg kan ikke huske, hvad det var for en, jeg gik ind på, men Eagle har, så er der Cypher og Janke og ham der BDB-manden der. Rea er også. Ja, det er en hurtig server, så. Ja. Er du med at holde sig til? Ja, det er det. Jeg venter med, jeg har kørt ud til siden, så går jeg ind her, og jeg har fået den sidste fil ind. Ja. Man kan godt ligge herude jo et stykke tid, og det bliver man jo ikke, og man har heller ikke stoppet det for de andre. Nej, overhovedet ikke. Og det er 60 minutter til gaten lukker, så du har god tid til at få det ordentligt. Ja, det er nemlig det. Thank you.
Er det dig, der er den sidste, Torben? Nej, der var nogen bagved. Jeg synes, vi sad meget længere og ventede på slæbeflyet. Jamen, der var nogle stykker af slæbeflyene, der bare fortsatte ud i det blå og ikke kom ned og landet. Ja, det så jeg faktisk godt. Ej, der holder 3-4 stykker med endnu, mand. Ja, de kommer også lige nu her, da jeg kom op. Vi er startet over på min server, der den lukker om 58 minutter. Okay. Thank you.
Er der på udflugt, Tim? Ja, lidt. Så billedet kontor der, hvordan kan man gøre noget ved det? Kan man det? Ja, mine forhjelige forhold, kan jeg gøre noget? Nej, det tror jeg ikke, du kan, Claus. Jeg hører jer inden og alt det der, men stå. Har du haft minimeret vinduet? Nej, jeg har jo downloadet de der, den sidste fil der, ikke? Ja. En tas, Claus. Hvad gør jeg? Hænger jeg min tasse? Yep. Ja, det er måske det hele, der er gået lidt død. Jeg tror, at jeg har 1,5 minut til start. Nå, ja, det er det også. God tur, Ben. Jeg tror, det er meget trafik. Ja. Okay, men det er fordi, jeg er inde og kigger på joblisten der, så sker der et eller andet til syge. Åh, okay. Den
her ikke nu, vel? Nej. Jeg prøver at skifte på mor og se, hvad der sker. De høje nerve, de ligger 5-8 km øst fra den blå linje. Der er 5 km vest, hvor der er en dag, men den er ikke ret højt, 13-1400 meter. Der kan man køre næsten hele vejen deroppe. Vil du også gøre på at vente der til stigen der? Jo, jeg kan godt se, at den hænger. Jeg gør noget. Ja, fordi med den vind, de der 18 km i timen øst fra, det er for lidt til at køre ned på de her små kanter, tror jeg på. For derude af, så kommer bjergene, begynder bjergene på den østlige side. Og de højeste op omkring 3.000. Men det er lidt takket. Det er rigtigt. Men de der 18-19 km nede i et læ af de høje bjerge.
har ikke meget tilløb, vi kan dårligt komme over de 1900. Ja. Hvad kan du nå derovre til? 1960, det kan jeg ikke. Hvad har du? Lige nøjagtigt 2000. Lidt for lidt, synes jeg, hva'? De er nok ikke meget bedre. Nej, ikke hvis det var ens. Jeg så ikke efter, om der var forskel. Termikken og styrken er moderat, at variationen er medium. Okay, så skulle det jo egentlig kunne findes nogle lidt bedre. Var det den østlige vej? Nej, den vestlige vej? Nej, det har heller ikke engang den rigtige hældning i forhold til vinden. Ja.
må finde noget godt ved, for de alle sammen flyver efter dig. Jamen, de er godt så også. Kan du så ikke komme op og tage føreren her? Nej, nej, jeg skal lidt længere til højre.
Men jeg giver over 3, hvis du har fat inden. Ligger der i 10.000? Ja, 900. Der er ikke meget, der rører sig dernede, vel? Nej. Thank you.
Har du fået fat i noget, Tim? Ja, jeg kom lige op i 1300. Jeg må gå tilbage på den gamle kant. Jeg skulle ikke komme over der, hvor den lå. Det var lidt en forkert sted. Nu har jeg også fået parkeringsbrille. Jeg skulle heller ikke det her kort ting til at lukke på. Jeg tog teksturkortet, det skulle jeg ikke have gjort. Kigger I ikke kortet igennem, inden I starter? Så jeg havde ikke så meget tid til.
Nej, men I skal også bare få det hele til at køre for os, jo. Det vigtigste. Det. 2,8 er henne til. Okay. Du skal ikke gå ind i det hul, jeg ligger i. Gå udenom. Ja, man bliver lige nødt til at have lidt højde her. I øjeblikket ligger vi nok her, der ligger vi 10 km vestpå. Østpå, undskyld. Jamen det er langt ud, ikke? Højde for at komme over herinde. Ja. Nej, jeg går over herhen i 1900. Ja. Thank you.
langt kan du komme, Bent? 53. Ja, så ligger du sgu foran mig. Nej, det er godt, Bent. Og ligger du højt? Jeg ligger i 1980 meter. Okay. Ikke på den blå streg, vel? Jeg ligger lige vest for den. Vest? Ja. Pas på, at jeg kommer over den forkerte side af bjergene. Jamen, jeg har stige ved, hvor jeg flyver lige og øjeblikket. Men der er ikke nogen andre med dig, vel? Nu, jeg har to. Jeg har en på min højre side, så er en lidt foran på okay. Min højre.
Thank you.
en 8-pins. Lige nu er det ikke så godt igen. Jeg skal lige over en kamp, jeg skal lige have lidt mere højde på, men det giver sgu rigtig noget her. Så jeg ved ikke rigtigt. Jeg ligger i 2250 meter, jeg kan fandme ikke komme over. Nej. Jeg har holdt for det på den lukstøj. Ja. 36. Ja. Ja, nu kommer skyerne op til os, eller hvad? Jeg kan se over til dem, der er i hvert fald ikke langt deroppe. Nede i 800 meter af hænden på et tidspunkt, det er ikke så sjovt. Nej, ja. Thank you.
Ja. Jamen, sådan er det meget. Farvel og tak. Ja, du har en kamp, ikke? Ja, det var sgu lidt. Det var godt nok en svær opgave, den her. Ja, det gik lige så godt, og så gik det lige så skidt. Ja. Der skal ret lige om til at komme hjem her. Jo. Fortsat god tur. Jo, tak.
dogenskab, jeg gad ikke gå udenom. Jeg kunne godt sige, at jeg ikke kunne komme over. Nå, kan I have en fortsat god tur? Jo, tak.